Jeg vil gerne gøre det sejt at være flink og pinligt at være sej. Jeg har skabt en karakter på YouTube, som hedder Platinmand. Platinmand er tænkt som et forbillede, der ligesom skal gå i spidsen og vise nogle gode værdier og være et godt eksempel for, hvordan man opfører sig godt både i virkeligheden og på nettet. Så det er både i musikvideoerne, med at sprede nogle gode budskaber. Men det er også i kommunikationen med dem, der reagerer på musikken, og ligesom holde en god tone og være et godt eksempel for, hvordan man taler til hinanden. Så er der en, der skriver, fucking lort. Og så svarer jeg, det er jeg ked af, du synes. Så er der en, der skriver, styr dig seriøst. Så skriver jeg, hvad tænker du på, Nico? Så svarer han, Platinmand, den er fuld fly, mand. Troede bare til at starte med, at det var diss track, og så skrev jeg, hate, ikke hørt den, den er 10 ud af 10. Så skriver jeg så, tak. Okay, mega fedt, du kunne lide den. Hvis jeg bare ville have succes, så tror jeg helt sikkert, det ville være nemmere for mig, bare at lave noget bad boy musik, som man ved virker, og som er blevet testet gang på gang på gang. Platinmand er designet som en slags ærkefjende til det her klassiske idol-image, som gulddrengen repræsenterer. Som har mange penge, som har mange damer, som er god til det hele, og det hele bare kører. Platinmand er lavet som det modsatte. Platinmand fokuserer ikke på, hvor god han selv er til ting. Det handler om at have gode venner, have gode relationer, være venlige over for hinanden og trække hinanden op. Men jeg har også nogen, der skriver til mig privat, som skriver til mig på Facebook, at Platinmand har været med til at ændre deres liv, og det har hjulpet dem til ikke at blive mobbet mere. Når man får de der lange personlige beskeder, det gør det bare værd at lave det. Om det så bare var én, man fik det gjort for.